I dag tester jeg Soul F85 NT, et løbebånd, der virkelig skiller sig ud med sin imponerende 15,6 tommer touchskærm og en kraftfuld motor. Kom med mig. Du kan nemt oprette forbindelse til Wi-Fi og vælge mellem 12 foruddownloadede apps, såsom YouTube og Netflix. For mig gør det virkelig træningen mere motiverende, at jeg kan se min yndlingsserie, mens jeg løber. Med skærmdeling kan jeg endda bruge mine egne apps eller oprette forbindelse til Soul Plus-appen. Det er fantastisk, at man kan oprette op til 12 tilpassede træningsprogrammer, ud over de standardprogrammer, der allerede er inkluderet. Det giver virkelig variation i træningssessionen. Efter 40 minutter har jeg både trænet og set det seneste afsnit af min yndlingsserie. Jeg kan bekræfte, at Soul F85 NT er et fremragende løbebånd til dig, der ønsker et løbebånd med top underholdningsfunktioner, en kraftfuld motor og en masse træningsmuligheder. Et must-have til hjemmetræning.